Ja, Emil Strachmann, du har sagt ja til den her udfordring med at ramme en faktisk kondiflaske. Hvad siger du til udfordringen? Jamen, jeg synes, det er en sjov udfordring. Det er, at man kan vise sin tekniske formåen og præcision i lange afleveringer og korte afleveringer ved at ramme sådan en lille genstand, som den her faktisk kondiflaske. Så det glæder mig til. Du rammer jo ikke alt, hvad du skyder efter i kampen og så videre. Hvad er sandsynligheden for, at du rammer den der? Det kommer an på, hvor tæt på jeg står. Hvis jeg står lige foran den, så er sandsynligheden stor, men jo længere væk jeg kommer, jo mindre bliver den. Er du frisk? 100%. Nu må du se, hvordan det skal gøres. Tør du udfordringen op og rammer faktisk kondiflask? Upload din video ind på AC Horsens Facebook-side, og så udtrækker jeg en vinder sammen med faktisk kondi, og vinderen får en spillertrøje.